Videre får spille minimum 4 nye kamper i Europa. Hva betyr det for deg? Vi har nået vores første mål. Det var at vinde sammenlagt de her 2 kampe. Så det var positivt. Nu skal vi møde en stærk modstander. Så det bliver spændende at se, hvor vi står henne som hold. Og det bliver en god test, så vi glæder os til den næste kamp. Hvordan var stemningen her etter kampen? Ja, fantastisk. Selvfølgelig vi er jo meget glade. Fansene var også utrolig glade, så den var veldig god. Det har vært et press i Trondheim for at man skulle klare det. Har dere spillerne kjent på det? Nej, slet ikke. Vi har fokuseret på hver enkelt kamp. Først fokuserede vi på ligakampen i lørdags. Den vandt vi med klogt spil, og så fokuserede vi på kampen i dag. Og jeg synes egentlig, vi i stor del af kampen gjorde det godt. Vi kommer bagud, og vi viser, at vi har mod til at spille videre, og kommer godt tilbage ind i kampen, og scorer 2 rigtig gode mål. Hvordan bliver det møte Celtic? Jeg har jo spillet mod Celtic før, så jeg ved, hvad vi kan forvente. De er et meget stærkt hold på hjemmebane, og som jeg siger før, det bliver spændende for os at se, hvor vi står henne som hold i forhold til en så stærk en modstander. Tak og gratulerer. Det var så let. Jeg skal si litt om første målet og din involvering. Det er jo som du ser det, jeg ser Mike løbe, chipper den til ham. Han laver en fantastisk aflevering til Janne, der ligner, han får et lidt for langt træk, men offrer sig i situationen, og målmanden han virkede en lille smule passiv eller bange, og Janne han ville score, så alt kredit til ham. Er det i sånne situasjoner du er aller best? Jeg vil hellere score mål, hvis det er det du spørger om. Okay. Hva tenker du andre gangen på 1-1 utover andre omgang? Jeg synes, vi viser meget karakter. Jeg synes, at vi efter 1-0-målet lader vi os ikke falde ned. Vi lader os ikke gå det på. Og allerede inden kampen, der havde vi aftalt, at vi gider ikke spille efter 0-0. Vi går efter at vinde kampen. Om det så skulle være over 90 minutter eller 120. Det var egentlig ligegyldigt. Så vi gjorde jobbet, og vi gjorde det, som vi forventede. Så trykker ikke til ekstraomganger, når det bliver ekstraomganger? Ja, som du kunne se, der var meget plads at spille på. Hvis vi havde spillet en lille smule klogere, så tror jeg også, vi havde scoret flere mål. Men det var lidt nervøst når de treffer tverrligger på 2-1 Dundalk. Ja, de var farlige på dødbolde, og det var egentlig det de havde. Men derfor er de så også træffet, du ved. Jeg tror, vi har en, der han redder på overlæggeren, og de har en anden stor chance til sidst, men det var egentlig det, de havde kommet med, så hvis vi havde lukket godt ned for det, så havde vi også kontrolleret kampen 100%. Hvor mange hakk opp må dere for å prestere i Skottland nå i uke? Jeg synes, vi står godt stillet. Fra starten af sæsonen af, hvor vi vandt kampe, vi egentlig ikke burde vinde, så har vi taget et skridt i den rigtige retning. Jeg synes, at det hele tiden er gået fremad. Så det er et godt tidspunkt, kampen kommer på, og det bliver spændende for os at se, hvor stærkt vi står i forhold til Celtic. Så er fordelen at afgjøre hjemme i Trondheim om 2 uker? Nej, vi skal først lige spille kampen på udbanen, så må vi se, hvad der sker efterfølgende. Hvordan var det at se målet gå ind 2-1? Fantastisk. En dejlig følelse. Martin beskriver dig som en af dine bedste venner. Hvor gode venner er dere? Du og Martin, hvor gode venner er dere? Han beskriver dig som en veldig god ven. Ja, det er vi også. Siden jeg kom. Naturligt, jeg har kendt Mike siden jeg var 10 år gammel. Og Mike, man kan sige, dem Mike snakkede meget sammen med, begyndte jeg selvfølgelig naturligvis at snakke meget sammen med, og der var Martin af dem, så vi snakkede sammen fra dag i dag, så han er en rigtig god ven af mig. Ja. Martin foreslår at du spiller på midten og han på topp. Kan det funke? Det kan altid fungere, ja. Det er godt, dreng. Du får en kink i ryggen, hvordan er formen?